Velkommen til Claudio Farici, som ligger i Pilestræde 32. Vi har eksisteret i snart 2 år og sælger specialdesignede tasker til mænd og kvinder. Her er den sidste kollektion fra Claudio Farici, som består af lak og kalveskind. Det er både til fest og dagligdag, små selskabstasker og tasker til computer. Claudio Farici har også specialiseret sig i at lave computertasker til kvinder. Enkelt og nemt at komme i, funktionel indretning og med lang rem. Ydermere er der også et computercover inde i tasken. Så ud over design og høj kvalitet går Claudio Farici op i funktionalitet. Her er en herrecomputertaske fra den eksklusive serie Lært de Claudio Farici. I mændenes eksklusive serie har Claudio Farici lavet en computertaske, som er enkel, funktionel, todelt med plads til en computer i den anden side, og med tilhørende lang rem. Vores nye design til iPads fås i lak og laves i farverne sort og rød. I Claudio Faricis eksklusive serie bruges der kalveskind og indfarvning af naturekstrakter. Selve skindet er råt og ubehandlet. Jo mere patina, jo smukkere bliver det. Vi glæder os til at se dig i butikken.